Powergel med kraftfuld rengøringssalt og afspændingsfunktion i et. Neofrost Eco Powergel vasker helt rent. Nej, det gør jeg ikke. Da den opløses øjeblikkeligt. Hvor lort det der, det er klamt det der. Og det er ikke parfumefrit. Neofrost, the diamond standard. Nej, det er diamond's not standard. Nej. Ej, gør det. Aha. Bevæg mig frit. Nej, det er godt ikke. Gør dig klar til en lille fræk nyhed. Ad. For nu kan du få den helt nye Samsung Galaxy S4 Mini med de samme smarte funktioner som Galaxy S4, bare i en mindre udgave. Wow!